Hej alle sammen, velkommen tilbage til Calmlands. I dag skal vi rent faktisk have kalket nogle marker, og det skal vi have gjort med den her. Men inden vi kalker, der skal vi lige ned og hente alt det sirup, vi har liggende, fordi der er great demand på sirup. Og jeg ved godt, at jeg har kun en 4-5 paller, så det er nok ikke så frygtelig mange penge, vi kommer til at tjene ved det. Men det giver 4.800 per 1.000 liter. Og det er jo penge, der er værd at tage med. Og hvad er der? Der er vist ikke så meget i en palle, fik jeg at vide. Der er ikke 1.000 liter, der er måske kun 500 liter, hvis der overhovedet er det. Vi lige prøve at se, når vi kommer herned, fordi det er jo faktisk bare en lille bitte tur, vi skal køre op i skoven, så kan vi sælge det. Faktisk lige derinde bagved har vi salgspoint, og det er et salgspoint, man selv skal sætte, når man køber selve produktionen af sirup, så skal man lige købe et salgspoint, og det er jo vist ikke ret dyrt, og det er kun omkring 1.000 euro, den koster, så det var ikke alverden, og vi har jo 32.839 grund til at sætte 33, det var fordi det havde lige inden jeg spolede den dag. Det koster det jo lige lidt at drive farm. Vores dejlige græsmark, den er jo klar til at slå, og den skal vi have lavet hø ud af. Om vi lige skal have lavet hø ud af det hele, det ved jeg ikke, men vi skal i hvert fald have lavet nogle baller. Og det skal vi, fordi at der står kun tre nede ved køerne. Det er sådan set også godt slå til i lang, lang tid. Men vi kan lige så godt være en lille smule på forkant. Nej, der står faktisk seks baller. Og det her er sådan stiv. Det skal vi egentlig bare lige have læsset i en fart. Det kunne jeg jo godt bruge vores nye Merlo til, men nu er jeg jo begyndt at meget at bruge hænderne til at læse med, så kan vi lige så godt fortsætte med det. Ej, der er der syv paller. Hvor meget er der så en palle? Ja, der er ikke alverden. Og der var 288. Ja, der er 288 liter. Så det er ikke fordi vi blev millionære at sælge det her, men det er bedre end at vente indtil den er nede på omkring 2.000 per. Så det her, det er egentlig fint nok, der lige kom en great demand, når vi nu er helt tosset med at tjene penge. Nå, skal vi ikke bare se, om vi kan bakke ud her? Ja, vi kan da måske bakke lige hernede. Uden at bakke ned i søen. Nå, så lige stikke et forhjul ind over græsmarken der, det sker der ikke så meget det. Bare lige op i skoven med det. Vi har nogle baller der skal sælges på et tidspunkt, men jeg kan ikke lige huske, hvorfor jeg lå den stå. Men det var nok indtil prisen steg. Det var nok ikke længe inden prisen også stiger på jorden, men det kan vi lige prøve at gå ind og se på et tidspunkt, fordi det er også her omkring om vinteren, at prisen den er højst for dem. Og nu skal vi lige herop og have det her kørt ind igennem den her trigger. Der gik et eller andet med, at der var en lille smule ujævn her. Jo, det var det. Jeg lige prøve at se, om jeg lige kan få den til at tage det helt. Det kunne den jo lige nøjagtigt. Jo, den tog det. Nå, ja, der var der for, nu kan jeg ikke huske, hvad der stod før, ikke alverden faktisk, 5.000, kan det passe? Nej, det var 33, der stod, det var faktisk for 10.000, det var faktisk rimelig godt. Det er min plan er at kalke i dag. Vi skal i hvert fald have kalket de to marker, vi har sået, fordi de er sådan set, vi begyndte at bruge. Det er rent praktisk set, at det nok ikke så frygtelig godt at kalke, men det er grå. Men så skal vi have det gjort, så vi kan få en hel masse ud af de marker. Men jeg vælger altså lige at tage fenten til det. Jeg kan bare lige sætte vognen her. Spænde kalksprederen på. Der skal egentlig også kalkes på den anden mark deroppe. Jeg har tænkt mig at så sammen med. Nu tror jeg lige, at jeg nøjes med at tage de to marker, som vi har sået. Fordi ellers kan vi jo ikke lave andet at køre kalk i dag. Det skulle vi helst gerne. Vi kunne helst gerne måske se, om vi kunne få slået noget græs eller et eller andet. Det er ret stejl op af her. Hvorfor bare lige ikke bygge den her kalksprøde her helt op? Det er fordi, jeg kan have kalk op. Nej, det kan ikke passe. Og vi skal have GPS'en tændt. Egentlig bare lige heroppe og starte, og den spreder frygtelig, frygtelig smalt, den her. Det skal jeg nok nu bare starte herude. Sådan der. Ja, så
så overlapper vi en lille smule. Jeg tror ikke, den spreder lige så bred, som den støver, faktisk. Det kan være, at vi skal op og have mere kalk, men i hvert fald så skulle det her gerne hjælpe en hel del på, hvor meget det kommer til at give. Bare lige tage en runde ned her, selvom vi bare lige kan vende ud på vejen og sove på den anden støt. Den står på auto, det vil sige, at den giver... Den finder selv ud af, hvor meget kalk der skal give. Jeg tror måske, den spreder lige så bred, som den støver. Bare ikke lige klar over. Den mark, vi har her ved siden af, den er ikke god ret meget, kan jeg se. Det burde den sådan set egentlig snart begynde at gøre. Nu er jeg lidt spændt på at se, hvordan GPS'en passer over i den her side. Vi kan lige prøve at sætte den til. Jo, vi kører bare lige efter GPS'en herover, så kan vi lige tage det der... ude i kanten til sidst. Ja. Eller måske også lige om at få startet den her. Hvorfor starter den ikke? Og det gjorde den også der. Nå, det var nok fordi, at jeg kørte ud i det, der var blevet kalket. Det kan den så ikke sprede i. Vi tager... Arh, den støver lidt bredere, end den spreder. Jeg tror, det her det egentlig er fint. Og vi skal nok få brugt alt det kalk, vi har. Hvis vi nu kan få den her mark her kalket inden... Vi skal ned på den anden led, så kan vi jo bare fylde noget kalk i dernede, hvor vognen og frontlæsserne egentlig står. Men jeg tror nu skal, måske, jeg lige tager min teleskoplæsser til det. Det var det bedste. Eftersom den kan løfte en lille bitte smule mere. Ja, her kan jeg faktisk bare køre ned lige ved siden her igen. Ah, nå. Vil du være med det? Vi skal have det kalket. Og så har jeg lagt et mod ind, som hedder Enhanced Animal System. Og det er faktisk det, der gør, at man kan have små dyr. Kalve og grise, unger og kyllinger og sådan ting. Og forår, nu får jeg lige ned og kigge ned foran. Der er faktisk nogle små forår, eller nogle lam hedder det jo rent faktisk. Men det er faktisk super godt. Det er godt ud, at dyrene de ikke bare er kæmpe store med det samme. Vi lyder at have det herude. Vi ikke glemmer det. Det kan jeg altså ikke, fordi der er auto på. Jeg ved ikke lige, hvordan man slår det auto derfra. Nu må vi jo kunne et eller andet sted. Og det var den der. En tunnelåde. Det var ikke. Det var... Nogle af dem her, det kunne det ikke, nej. Nej. Det var i hvert fald forkert, det der. Nå, men det ser ikke ud til, at jeg kan få kalket det derude. Det var da sådan set super træls. Vi skal lige have det her læsset lige igen. Nå, så skulle jeg nok have taget det først. Jeg ved ikke lige, hvor jeg slår det fra hen med det auto. Så den marker kom måske til at give lige knap så meget. Hvis jeg ikke lige finder ud af det imellem den her episode, så den næste. Jeg fik ikke lige lavet en episode i sidste weekend. Det er da tiden var simpelthen ikke til det, så derfor kommer den selvfølgelig fredag, som den plejer. Når jeg har tid til det, så kommer der en video i weekenden også, men det var tiden ikke lige til i sidste weekend. Jeg ved om, hvis jeg prøver at gå herind, om jeg kan slå det der auto derfra. Det er her, man gør det. Ja, det er ikke. Det er en anden menu, jeg skal have frem, og den kan jeg ikke lige huske, at jeg skal have frem. Turn on. Det ved jeg da, hvordan man gør. Det kan faktisk godt være lidt svært lige at få den startet op. Tre, en halv tons per hektar. Burde der være nok til den mark her. Det kunne jo være, hvis jeg... Ej, nede på den anden mark, den har sådan set fået kalk, så den... Det kan jeg egentlig ikke rigtig bruge til noget. Der er også lige det her oppe i enderne, som jeg egentlig ikke lige får. Jeg synes, det er smartest at have den stående på auto. Så behøver jeg ikke selv at bekymre mig om det får nok, eller om det ikke gør. Det er den nok sørge for. Og jeg kunne da starte ude ved kanten, det var da altid noget. Nu skal han så have 7 tons per hektar på det stykke, jeg kører på lige nu. Det står helt nede i bunden af F1-menuen derovre. Og den kan vi da lige fjerne. Har vi det bare stående oppe i toppen.
Det er fint. Nå, jeg... vi kan lige så godt bare lige kalke den her mark her færdig, og så skal vi lige ned og have fyldt kalksprederen op. Så er det bare lige til enden, så er vi færdige. Med den mark her, så skal vi lige ned, og så tror jeg egentlig bare lige at se, hvor meget af det kalk, vi egentlig har stående, vi kan fylde i. Så. Lige prøve at køre herned igen, og så køre lidt ind på den anden mark, og se, om vi kan sprede ud over. Hvor jeg kan. Nej. Det. Nu er der sådan set egentlig der. Nå, så prøver vi da bare lige at give det her op. Når vi nu alligevel er i gang, så kan jeg lige køre ned og tage det ned i den anden ende. Det kan godt være, at jeg bare skal køre her i midterskilling. Jeg synes, det er for meget at lade stå, som ikke får kalk, fordi det er en frygtelig stor procentdel af vores penge, der går til spil, hvis vi ikke lige får det hele kalk. Og så, så kører jeg lige ned og ser, om jeg kan nuppe det her nede i enden, og så kører vi lige ned, og så skal vi have kalksprøjen fyldt igen. Jeg kunne næsten få det hele. Den her, den sætter vi egentlig bare lige her. Sådan, så kan vi slukke op ud, og så kan vi lige rende over i den her dejlige Merlo. Der er godt nok ballespyd på, men må ikke vi kan løfte sække med den alligevel. Prøver vi gerne. Så er jo, der er 4 sække. Fuck, det kan være der ikke. Ikke 2.000. Det kan det godt. 2, 4, 6, 8.000. Vi kan også se, om vi kan tage dem alle sammen på en gang, det tror jeg ikke, vi kan. Det kan være, at vi kun kan tage en. Jamen, hvordan det er at se herindefra. Ja. Lige det passer med 2 sække, og dem der udkærer sådan set ikke i... Jo, hvor er den ikke der? Det gør jeg. Det troede jeg ikke, jeg gjorde. Og den løfter jo det her, som om det var ingenting. Det er altså mega godt. Jeg er altså glad for at købe den her. Den er super fin. Så får vi lige dem tippet af. Jeg tror ikke helt, at 4.000 det egentlig er nok. Men så vi fylder bare det hele i. Vi skal ikke bruge den her tand alligevel. Vi skal selvfølgelig bruge den til at gøde med, men der har vi jo en gødningsbredder. Det skal vi også have gjort på de marker. Det behøver vi ikke lige at gøre nu. Den her, den overtager helt klart John Deerens arbejde. Og i hvert fald, hvad angår at køre med frontlæsser og sådan ting, den kan altså bare løfte meget, meget mere. Lidt tilbage, sådan. Så fik vi dem. Vi får den der ud. Hævet lidt, og... Sådan, så kan vi slukke den der. Så er der MP. Ja, ja. Nu starter 15 op igen. Nu var det ikke længe, inden vi skal afsted. Og den marker, og den tager så heller ikke frygtelig lang tid. Men der tror jeg altså, at jeg kører en omgang ude i kanterne hele vejen rundt. For at være sikker på, at jeg ikke skal bøvle med det samme igen. Men det kan selvfølgelig godt være, at der kommer et eller andet inden på midten af marken, som jeg skal bøvle med. Eller skulle jeg bare tage og... Hvad gør jeg? Jeg tror, jeg egentlig bare lige tager for jer, og så starter jeg over i den ene side og kører op og ned. Så må vi se, hvordan det ser ud, når vi kommer herover i den anden side bag. Sådan der. Jeg tror måske, det vil være bedst. Jeg lige har fundet ud af, hvordan jeg slår det der fra. Det kunne jeg egentlig bare gøre på det sidste stykke. En anden gang, hvis det giver en helligdag helt ude ved kanten af et eller andet. Tak. Det kunne være, at jeg skulle trykke på den rigtige knap, eller skrue det ind bare lige lidt op for tiden. Der. Prøver lige at sætte en GPS op og se, hvor vej den vil. Det er nok nærmest ikke den vej, jeg kører. Nej, det vil den overhovedet ikke. Det er typisk. Det kan godt være lidt træls nogle gange, når man bruger GPS.
at den egentlig kører efter nogle linjer på mappet, som jeg ikke har tænkt mig at køre efter. Og nu ved jeg ikke, om det der det var nok hernede at vende på. Ej, det er det ikke herovre i hvert fald. Vi tager lige lidt herovre. Vel, så havner vi jo ned i floden. Vi tager lige det her. Sådan. Får vi lige vende rundt her. Ja. Det var ikke... Kan vi så lige tage det, der ligger her måske? Fuck, vi kan. Jo. Det kunne vi. Det var da faktisk fint. Det har jeg ikke lige forventet, at vi kunne. Ah. Nå, ja, det skal nok irritere mig lidt over sådan lige... Det næste stykke tid med det her auto her. Når markerne de ikke er helt lige, fordi den stopper sikkert også inden vi kommer helt herned på enden. Kan jeg forestille mig? Det gjorde den nok ikke, nej. Det kunne jeg faktisk, det burde jeg ikke have forestillet mig. Sådan der. Og så mangler vi bare lige det sidste stykke herover i hjørnet, og så er den mark her faktisk også kalket. Så er det bare noget gødning, vi skal pøse på. Når vi nu kommer så langt. Det behøver vi nu ikke lige at gøre med det samme. Så, det sidste. Og færdig. Sådan der. Så er vi færdige med det, og jeg tror egentlig bare, at vi sætter kalksporeren herinde. Så er vi sådan set egentlig fint stå herinde ved siden af vores såmaskine. Og nok snart bruge igen, og så kræver det nok, at vi lige får købt lidt kalk. Jeg tror ikke, at 3.000 liter det er nok til den sidste mark deroppe. Vi ser, hvordan jeg lige får den her bakke den nemmest herinde. Sådan der. Sådan, så kom den også af. Jeg vil lige prøve at gå ind og kigge på mappet, hvordan det ser ud. Med TH. Den er i hvert fald grøn, den vi lige har kalket. Den er så lidt mere grøn nogle steder end andre, og den er, vi har lige overfor her, den er sådan set også grøn. Nu skal jeg lige udenom min traktor. Og hvordan ser det ud? Er 7.000? Det er ikke lige hvorfor... der er jo forskellige farver. Nu står der 6.750 ud af 6.750. Det er sådan set fint nok. Og der siger den 7.000. Det er derfor, der er to forskellige farver inde på kortet. Men det har måske egentlig været lidt nemmere, hvis det bare havde været lige grøn. Men så kører vi lige herover, fordi nu skal vi sådan set egentlig... Det står egentlig også bare mest og flyder der, hvor det bedst kan. Glemte lige at kigge over ved den her, den kan vi lige få sænket. Den der er ind på plads. Sådan. Så har vi en markhop, der er fuld ukrudt, men den tror jeg altså lige, jeg venter med at gøre noget ved. Indtil den er blevet sået. Så skulle ukrudt gerne forsvinde. Der er pH-værdien, den er god. Den tror jeg ikke, vi behøver at gøre noget ved, og nitrogen, den er perfekt. Og såmaskinen har vi der, og det er jo vores New Holland, vi plejer at så med. Selvom der ikke er GPS i. Det sætter jeg altså i på et tidspunkt, ellers så sætter jeg det i min fremtidige traktor. Men hvordan har dyrene det egentlig? Og hvad jeg holder lige hernede? Dem her, de er rigelig reproduktion. 30%. Vi kan da rende ind og kigge på de små får. Eller lammene hedder det. Der var en der. Der var der en. Ja, bare søde. To sorte. Ja, der må være nogle hvide nogle, de gemmer sig nok et eller andet sted, for jeg har der mere end, mere end fem får. De forsvandt så dengang, jeg lagde modtet ind, men som I kan se, så har jeg fem, jeg har syv.
Det kan da godt være det. Købte jeg kun 7? Og 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det gjorde jeg så åbenbart. Ej, det tror jeg altså ikke, jeg gjorde. Og det er jeg nødt til lige at have undersøgt. Så, nu tror jeg faktisk, jeg fik sådan nogenlunde styr. Nå, den der står lige og spiser uld, der, det var da fint. Det, der nok formentlig er sket, det er, at der har været 2 slags, der er gået igen på en eller anden måde. Så jeg havde 7 i alt. Der står et hvidt får, om vi tættere på, så er det virkelig mig, der er farveblind. Vi havde 2 lam, og så havde vi 5 store, og jeg købte 28 i alt. Så jeg var lige nede at kigge, hvor mange lam jeg egentlig købte, og købte jeg, var det ikke 8, jeg købte. Så det har jeg gjort igen. Så købte jeg resten i store får. Næsten resten i store får. Det jeg lige gjorde, det var bare lige for at få en variation. Den er så væk nu, den var her lige før. Jeg købte en vædder. Den er væk, den er... Det var gået nok op lige om lidt. Nå ja, der er en lidt andet med farverne på de her dyr her. Nå, pynt er med det. Det er super godt. Og så håber jeg så, at de giver noget mælk. Alle sammen. Man kan rent faktisk også med de her mods her. Jeg lige prøve at gå ind og kigge. Man kan faktisk købe geder. Jeg ved ikke, om de også giver mælk, eller hvad de gør. Koster... De er faktisk billigere end fårene. 144 for et får, 124 for en ged. Så ja. Så man har købt dem i små og i... Ja, det var sådan set den, der jeg har købt en af. En ram. Og så væk. Så jeg havde han spist lige før. Nå, jeg er nødt til lige at vende mig til, at de der får, den lige skifter farve, jo tættere man går. Nå, den står inde i skyggen, det er derfor. Nå, det var lige mig, vi skal op i den her. Så jeg gik ind og købt det, som jeg lige skulle, og så, eller det, som jeg havde, og så rettede jeg lige pengene til igen, fordi den skal ikke snyde mig for så mange får, det kan jeg lige så godt fortælle. Jeg hører ingen steder hjemme. Så det var ikke lige mængden, den skulle stå skrå, den der, men det kommer han lige til. Gå op og hent en såmaskine. Så skal vi have fundet ud af, hvad vi skal have plantet deroppe. Det kan jeg jo lige knap nok huske. Det er nødt til at lige gå ind og kigge, fordi det er noget helt bestemt, vi skal have gjort klar til nogle produktioner. Nu har jeg roer, og jeg har majs. Og vi har sojabønner nede i tiloen. Nå, det kan ikke rave vidt lige at finde ud af, hvad vi skal have plantet. Gå ind og se, om der er jordbær, de er mest værd, for dem er der faktisk ved at være nogle stykker af. Den her, den kan jo både gøde og så jordbær. Der. Januar og februar, der er vi jo snart. Vi er i november. Ej, det kan godt være, at jeg skulle flytte nogle af dem, så der er plads. Jeg ved ikke lige, hvor mange der har tænkt sig at spawne. Det bliver noget af et læsfuld, vi skal op med. Der er også lige nogle æg, og der er måske slet ikke... Der spawner ikke flere lige nu, Kasse. Nu er der plads næste dage til, at der lige... Åh, der kom lige en palle. Så selvom jeg synes, at de her drivhus her, de giver jo ikke nok i forhold til, hvad jeg lige synes. Og det gør min sirup sådan set heller ikke med. Fordi vi har fundet noget, der bare er bedre. Så giver det alligevel en lille bitte smule. Så. Fik vi det gjort. Og så var der det her med det her skur her, som jeg lige tænkte på, at vi skulle have lavet til såsæd og gødning og kalker og alverdens ting og sager. Det der er raps i nu, det skal vi have ændret. Vi har sådan nogenlunde været inde og kigge på, hvad jeg skal bruge af forskellige afgrøder til produktionen. Så jeg tror lige at gå ind og kigge, inden jeg går videre. Så! Fandt jeg ud af, at det var hvede, vi skulle have. Vi skal have noget såsæd op i såmaskinen. Har vi lige den. Ja, nu er vi alligevel undervejs hen efter gødning, så vi lige skal fylde den op med gødning. Så skal vi ikke bekymre os så meget mere om det.
kan godt være lidt svært at ramme. Jeg havde egentlig gættet på, at det var den forreste, der var til gødning. Jeg får nu bare at læse det af dernede i. Ja, det var da op på tide, den kom i gang med det. Nej. Nå, ja, det er ikke første gang, det er et problem med den her såmaskine. Nu sætter den her der. Så lige tager en såsæde. Så er det han ved siden af også. Sådan. Skulle det være lige til. Og sluk for den der, og tryk på R. Så fylder den der sig selv. Der. Og den. Sådan. Det er måden at gøre det på. Når der er problemer. Så ved blev det. Så sådan set det eneste, vi lige mangler at få så. Når det gøder samtidig, så er det bare lige om, den skal have noget kalk. Den er sager bag. Det må vi lige prøve at se. Sådan. Skal så ikke startes op, ligesom så mange andre. Det er jo lige meget. Sådan tænkte bare lige. Så for at få det hele med rundt i kanten. Der er heldigvis noget at vende på i nogle af enderne. Så er fartpiloten på. Så er vi dem, der har kørt. Og hvad vi overlapper en lille smule, men det er lidt lige meget. Har vi for så. Det er egentlig også ud som om, at nitrogenen den stiger. Det er super godt. Det skal nok komme til at give en hel masse. Så er næste opgave at få så de andre marker. Jeg skal have pløjet sammen. Eller har pløjet sammen. Jeg vil bare lige prøve at tage en opad her, se hvordan det kommer til at gå. Sådan, jeg får sået den mark her færdig, og så skal vi selvfølgelig videre i dagens tekst. Sådan, ned med den for anden sidste gang på den mark her. Så har vi jo en dejlig sået mark, forhåbentlig. Den ser jo ikke lige sådan ud, som når jeg plejer at så marker, men jeg har jo ikke hverken nogen havet eller nogen som helst værende ting, så det er jo... Ja, det er jo egentlig såmaskinen, der harver marken, så den ser jo egentlig bare harvet ud, men... Nu prøver vi lige at hoppe ud og kigge bagefter og se, om det egentlig også har givet det, det skulle. Altså en masse dejlige såkorn i jorden. Og det er ikke bare kørt rundt og havet, den er i hvert fald brugt af det, jeg havde i tanken. Eller i kassen deromme, så må ikke, at den mark her, den er meget snart klar til at begynde at gro. I løbet af et par episoder, så tror jeg, at det kommer. Sådan er færdig. Vi prøver at hoppe ud. Se, hvordan det ser ud. Yes! pH value, den er god. Nitrogen, den er god. Jeg skal faktisk ikke gøde mere. Men det giver kun 98% ud af 100. Det er nok, fordi den ikke er blevet rumlet endnu. Godt, vi skal prøve at gå ind og se, hvad en stor trummel den koster. Nu har vi jo rent faktisk kørt lidt med den lille. Hvad har vi her af gode ting? Ikke noget som helst, vi kan bruge til nogen verdens ting. Den der, den er jo rimelig bredere end 41.000. Det er alle vores penge, der går til, ved vi køber den der. Øv. Jeg havde ellers lige håbet på, at den var eller stod til det halve, så vi rent faktisk kunne have draget fordel af at købe den nu.
Og det bliver den lille blå trommel, vi skal trumle med igen. For at stå heroppe et eller andet sted. Den her, den bakker vi lige ind her, hvor den nærmest har fået plads. Ikke så nem at bakke med, fordi trækket er ikke så frygtelig langt. Jeg reagerer ret hurtigt. Det er en tohjulstrukken Ferguson 35. Ja, de får os nok ikke i firehjulstræk. Det tror jeg da ikke, de gør, men en lille tohjulstrukken traktor kunne nemt have bakket den her ind. Af med den. Og vi skal sænke den. En sådan der. Så er spørgsmålet jo sådan set egentlig bare om... vi skal prøve at se, om vi ikke kan, så kan vi egentlig bare lige prøve at holde her, den her op og kigge. I alt vores såsæd og alt det der, det her det behøver jo egentlig ikke at stå heroppe. Vi kan jo egentlig godt sætte det lidt mere sammen. Kan vi ikke det? Ej, den her. Ikke stå med her, der kan heller ikke stå med. De to her, de kan sådan set egentlig godt stå her ved siden af hinanden. Den der, den skal vi lige have drejet ordentligt rundt og gå ordentligt ved den. Ud i kanten. Jeg er lige lidt ned i fart, fordi ellers så svæver den nærmest sådan her. Ej, der er ikke mere plads heroppe, fordi her har vi egentlig alle de her græsmaskiner på nær slåmaskinen. Den skal vi sådan set også have ind. Så var vi skulle tage at gøre det med det samme. Det vil vi gøre med den her. Så kan vi også rydde lidt op jo. Det er jo ikke hver dag, vi får ryddet op. Så mangler vi kun lige at kalke det stykke der, og på tåt det hele. Det er så spørgsmålet, om jeg skal købe en såmaskine mere. Men på jeg er jo så heldig, at jeg kan have en såmaskine siddende på den såmaskine, vi har. Eller om det måske vil være tåbeligt. Det her, det tror jeg altså godt, det kan stå nede i skuret, nede ved kostanden eller noget. Den kan vi da lige hæve. Værst og sådan. Vi kan måske bare lige pakke den sammen, så den nemmere kan komme over broen. Det tror jeg. Den skal jo nok... Ej, jeg behøver måske slet ikke at klappe den ud, når vi sætter den ind. Hvor kan den stå? Den kan stå derinde. Så hvis vi nu lige tager den forrest og sætter ind først. Den kan jo kun lige gå ind, tror jeg, i højden. Ja. Det kunne den jo så i kraft af, at der ikke var kollisioner på. Og så kunne den sådan set ikke. Nu kunne vi have haft den pakket ud, det ville ikke have gået ret godt. Men jeg tror lige nu har vi egentlig plads til at have alle maskiner stående inde, hvis jeg lige får ryddet lidt op. Den her, den var nødt til at dumpe heroppe, tror jeg. Det kunne vi godt. Sådan der. Så kan vi slukke. Den der. Ja, det kunne egentlig være, at vi skulle have slået græs. Så vi lige prøve at se, hvad siger det herude. Det skal gødes det hele. Det skal den anden mark deroppe også, vi har slået. Så det tror jeg egentlig bare lige, vi gør. Vi vil lige passe en bruge vores lille John Deere til. Vi lige tager og den der frontlæsseren. Der. Sætter vægten der. Sådan. Så får vi opbrugt den i dag. Så har vi kørt i alle maskiner. Ikke fordi det er ikke det, der giver. Jeg har kørt 18 timer i den her. Jeg tror faktisk, jeg har købt den for helt muligt. 18 timer. Det var meget. Der ryger hurtigt nogle timer på, når man sætter og laver nogle videoer. Fordi at selvom videoen er kun bare 35-40 minutter, så bruger jeg jo nemt halvanden time på at optage det. Ikke alle episoder, jeg gør det på, men rigtig mange af dem, de bliver jo optaget i lang tid, inden jeg rent faktisk har en video. Den er der lidt i, men den kan vi sådan set lige fylde ud af de poser, vi har stående herovre. Jeg bare skal bruge et af skurene nede ved... Nede ved køren, eller nede til alt det her. Ja, den her skulle vi ikke gøre med at være anden og trummel. Ej, så står der lige en helligdag der.
gå og starte på den mark herovre. Ikke gød før vi har sol. Det har jeg fået at vide i en kommentar, fordi så ved I lige nøjagtigt, hvor meget der skal til. Og så nu tager gødet det nu, så har jeg jo en kæmpe fordel i at kan se, hvor langt jeg kommer, fordi kalken skulle gerne forsvinde, når jeg gøder det. Det er sådan til bare lige at finde ud af, hvor bred den her den spreder. Spreder rimelig bred. Det er nok cirka der, tror jeg. Ja, det må det være. Det så er det jo ingen sag. Den bruger 200 kilo per hektar. Vi har 800 kilo. Hvor mange hektar har vi? Har vi? Jeg har ikke to på de marker her. Har vi det? Det er fire. Og lige nøjagtigt ikke det er nok. Men vi har det heldigvis noget gødning stå nede i den anden ende dernede. Vi kan bare lige køre derhen og trykke på R, og så fylder den op i en far. Så hvis der er nogen, der ikke lige helt ved, hvor man finder modsen henne til det her Let's Play, så ligger det ned i beskrivelsen. Og det ligger bare som et link, man skal kopiere. Jeg har ikke været inde og skrive, hvad der er gødningsbredder og hvad der er dit og dat. Man må bare gå ind og begynde at hente ned, hvis man har lyst til at bruge dem. Ja, hvordan kunne der så komme en helligdag lige netop der? Og det gjorde der så. De overlever. Det var faktisk rimelig godt, det her. Vi har ikke tjent så mange penge i dag. Vi har solgt en lille smule sirup, men det er sådan set også det. Det kunne selvfølgelig være, at vi skulle køre op og hente eller op og sælge de baller, vi har. Sådan set heller ikke lige, at vi kan få alt for meget for dem lige nu. De står nok ikke i så frygtelig høj kurs. Vi skal ikke lige bruge vores autostacker, så vil vi lige bare lade dem stå. Der er også nogle ensilageballer, vi kan sælge. Så kan jeg have dem alle sammen med på en gang. Vi også lige prøve at gå ind og kigge, når vi er færdig med den mark her, for at se, hvor et der er en. Øj, det her, det tager godt nok meget. Har vi da slet ikke nok til hele marken? Ah, det er tæt på. Slet ikke og slet ikke, det var måske så meget sagt. Vi når nok nærmest ikke op i den anden ende, inden den er færdig. Inden den er tom. Nej, det gør vi ikke. Og det var lige meget. Jeg kan da i hvert fald nemt se, hvor langt jeg er kommet. Og det er da en kæmpe fordel i hvert fald. Nå, vi skal lige op og fylde den her. En gang til. Nu er vi nok nødt til at køre udenom vores mark her, vi lige har sået. Jeg tror egentlig, jeg har sådan nogenlunde bundet grundprincippet i at bruge det her. Precision farming. Det er jo bare, at man er meget over det hele tiden. Fint nok, hvis kun skal gøde én gang. Den mark herinde, den har såmaskinen jo gøde, så den skal vi nok nærmest ikke over. Jeg tror ikke, vi skal. Det skal egentlig bare have lov at stå. Vi skal lige trumles en gang, og det bliver svært at se, hvor langt det kommer. Og det er en silage, og det er halm. Det kan vi sådan set lige så godt kigge, når vi alligevel holder her og fylder. Selvom det ikke tager så lang tid at fylde den her op. Priser. Ensilage. Det er december, ja. Vi venter. Ja, animal dealer kan faktisk 713. 738. Ja, det er faktisk tæt på, at vi kan få det, vi skal have inde ved animal dealer. Men vi kan lige så godt vente til januar. Januar, det er der, det giver allermest. Så det venter vi med. Og så havde vi noget strå i december. Så december skal vi have solgt strå, og januar skal vi have solgt halmen, og så jordbærene, det var så januar. Så det er november, december, januar. Kan vi sælge. Det er jo egentlig meget fint, man lige kan gå ind og kigge på, når man egentlig har mulighed for at få mest for det, når pengene de ikke er så frygtelig store. Jeg skulle egentlig gerne have en større trummel, og så tror jeg måske også, at jeg skal se, om selvom jeg ikke helt fan af det, men se om jeg kan få en såmaskine mere til at sætte på den, vi har. Det kan jeg godt, men der er egentlig mere tilbøjelig til at købe to og køre med tre, men det bliver måske for mig på de her forholdsvis små marker, vi har. Ellers så ville det egentlig være det bedste, synes jeg. Og sådan set herovre vi er jo kommet. Vi kører lige hernede og vender. Så ser vi lige, om vi kan ramme de samme spor. Her. Der. Ja, laver den lige helligdag igen. Det var super flot.
Sådan. En gang ned herover. Passer jo sådan cirka. Jeg er på vej tilbage, kan jeg lige se på den ene helligdag, vi lige lavede deroppe. Vi egentlig kan få den dækket, eller vi ikke kan. Ellers så er det egentlig bare råmarken, vi skal have sået dernede. Så tror jeg, at jeg er rimelig sikker på at få et godt udbytte. Sådan. Og der er en helligdag. Jeg tror ikke, jeg kan tage den, men jeg kan prøve. Og lige se, der er lige nogle huller i marken, hist og pist, hvor såmaskinen den har gjort knuder. Vi prøver lige. Jeg har godt nok et par helligdage med, men nu prøver vi lige den her. Ja, lidt kunne vi. Og jeg får lige gødet vores rormark også. Sådan, så skulle vi gerne se, om vi ikke lige kunne få det sidste med. Det kunne vi også slukke. Det var det. Jeg ville egentlig gerne have gjort et eller andet med det græs her rundt om de køer her. Det er så frygtelig pænt, at det bare... Fordi jeg troede egentlig, det ville gro. Gør det ikke? Vi kan jo lige prøve at gå ind i landscaping igen. Og hvad kan vi? Paint måske? Jeg ved ikke lige, hvordan det her det kommer til at se ud, men vi kan da prøve. Så nu bare lave jord i det hele. Og måske det bliver pænere. Ja, vi skal lige have sådan en lille kant derude. Nu kan vi så ikke lige lave jord ind under de her baller her. Nej, det kunne vi ikke. Vi painter. I stedet for, så laver vi lige en lille bitte kant ud mod den mark der. Det er jo ganske gratis, så landskab kan I se. Det er også et mod, jeg har liggende inden. Og det er ikke så nemt her henad. Der er jo sådan en lille kant. Lige pludselig, så kommer jeg til at male ud over. Og... der. Sådan. Det er ikke lige, at man kunne have malt det ligesom det andet herinde. Jeg ved, om jeg kunne det. Var det den der? Det var det. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Og det skulle jeg måske lige have gjort. Det tror jeg lige, at gøre. Sådan der. Det blev da meget, meget bedre. Jeg er spændt på, hvorfor der ikke rigtig lige kommer noget møg herinde. Jeg ved ikke lige, hvorfor, men det må vi jo prøve at se. Der er i hvert fald foder nok til køerne, og vi har et helt læst stående herinde. Der. Helt fuld. Der er kun lige de tre ballerne. Det skal vi selvfølgelig have ændret på. Nu skal vi prøve at gå ind og kigge, om der er noget 40 liter mælk. Det er jo så også fordi, at der ikke var så frygtelig mange. Se, 14, 6, 1, ram og 5 og 5. Hvorfor er de ikke ens, de to der? Og det er de. Nogle gange det var dem, der var her. Så skal vi prøve at kigge på køerne. 5.400 liter mælk allerede. Uha. Hvad kan vi få for mælk? Vi har fundet en termoflask. Og der er september og oktober. 1.100. Så er vi helt hernede. Vi kan få 2.500. Vi kan egentlig vente, til vi kommer hen i januar. Så er der sikkert rigtig, rigtig meget. Nå, jeg har lavet lige en græskant hen imellem der. Det synes jeg altså, det er bedst. Så det ligesom er bare lidt delt. Nå, vi skal op med den her igen. Så skal vi jo snart til at gøre klar til at få solgt nogle ensilageballer og noget halm. Og få lavet noget hø. Og få solgt nogle jordbær. Nu er gården sådan set egentlig delt lidt i tre. Det gør ikke så meget. Jeg kan godt lide at køre rundt. Vi har stadig ikke fået styr på de her sække her. Og det må vi lige se, om vi lige kan... jeg tror måske, jeg sætter det ned i et skur dernede. Har vi 1, 2, 3, 4, 4 marker heroppe og 1 dernede. Nej, vi skal have dem heroppe. Det er nok nærmest heroppe, vi kommer til at bruge dem op. Så må vi tage nogle af de maskiner, vi har heroppe og sætte dernede, hvis det går helt galt. Vi kan da prøve at få dem
ligesom smidt på en morgen på et tidspunkt, og så kørt herop. Det er ikke bare nemmere at tage med frontlæsser. Hvor skal den næsten stå? Jeg kan ikke rigtig stå nogen steder herop. Skal de stå udenfor? Det synes jeg ikke, de skal. Så kan vi få den der sænket. Få den spændt af og få den slukket. Så hvor skal vi have... Herovre kan vi jo... Ja, så skal det være meget, meget lille skud. Det kunne vi jo sådan set egentlig også. Og jo, vi tager og flytter den her lidt. Vi har sådan set også lige fundet et eller andet sted til. Vi har sætte den her til at starte med. Vi lige prøver den herover og kigge. Shit, vi skal nok helt herhen i bunden. 2500. Hvorfor er det ikke lige dyre? Og det med vand et eller andet. Ja, den her kunne sådan set godt stå her. Det er opbevaring af... alle de her... dække, vi nu har. Sæt den der. Sådan der, så skal vi lige have en... Merlo. Den var der. Vi kan jo nok kun lige tage to ad gangen. Så vi lige tager to rødder til at starte. Op med den, ind og kigge indenfra. Så vi lige skal ramme med den her over og række den en lille bitte smule. Kan vi have mere end... Jeg tror ikke, at vi kan have... Ubi. Nå, så skal vi lige over have den her med også. Måske nemmere, hvis vi lige kigger herudefra. Ja, den tager den så ikke lige med nu. Det gik altså lige så fint. Der. Så er vi derovre af. Sådan. Jamen prøv lige at se, men jeg vil ikke engang se, at jeg løfter den. Så stærk er den maskine. Jeg er også spændt på, om vi kan komme derop uden at tage den. Jeg er imponeret over den her. Det har I nok hørt og fundet ud af. Den er super, super god. Den er så ikke så super, super, super stor i motoren. Der er også noget af en bakke, vi skal op ad. Hvis vi nu laver... Var der ikke tre rum i det skur? Det tror jeg, det var. En til gødning, og så laver vi en til... kalk. Det er... Vi kan sådan set købe det mest af det i løsvægt. Og det kan vi egentlig også godt tilbage ind i skur. Så det kunne måske godt være, at det her det er de sidste sække, vi køber. Egentlig nemt, man kunne få det billigere, hvis vi købte det løs. Vi kan heller lige prøve at se næste gang, vi skal have. Eller hun kørt herop. Vi kan bare sætte dem her lige i midten. Bare få et rum hver. Så. Så er der en sæk herovre, og et par stykker mere dernede. Vi kan lige gå ned og hente en omgang mere. Altså, ja, der står nok fem sæk hernede, så det er... Vi kan ikke lige hente det på en gang, tror jeg ikke. Der er heller ikke noget. Køb bare en gang mere. Det er masser af brændstof på. Eller er der kun fire... Der er kun fire sækker tilbage. Kun en gang mere. Det er helt perfekt. Hvis jeg altså kan få fat i den. Giver den hævet lidt. Og... rammer ikke. Men så vil vi lige køre den lidt over til siden, så kan vi tage den anden over. Og sætte ved siden af. Jeg tror, jeg har chance for, at jeg kan tage den. Det er lidt nemmere med pallegafflerne. Vi har jo spredet gafflerne på. Hov.
hvad jeg skulle køre ordentligt ind i, inden jeg begynder at køre min vej igen, for ellers får jeg mig faktisk ikke med. Kan stå der, så tror jeg altså, det er fint. Nu skulle der være chance for, at jeg kan tage den. Den der ned der. Det kan ikke passe, at det går nemt. Jeg kan lige mæver lidt for at få den sidste med. Den kom der. Så fik vi over dem. Og der er chance for, at der ryger en af. Og dem vi se. Så er det nok ikke alligevel. Det troede jeg faktisk også sidste gang. Så er der sådan set kun én sæk mere, vi skal have kørt dem. I kalken har vi jo bare tippet op i vores morgen. Der står det jo egentlig fint. Den tager nok ikke skade af det. Når det nu er et spil. Ja, det går vældig skrå opad her. Chancen for at tage den er nok stor, når jeg kører ud i en pløjmark. Det er ikke det smarteste, jeg har gjort i den her episode. Det er lige meget. Skal jeg dem her, så skal vi lige have den sidste sæk kørt over. Så har vi også noget giftstående. Den kan jeg sagtens tåle at stå udenfor. Blot. Ja, det kan jo godt være, at vi kan tage det med ballespydet her. Og der er lige et par sække her, jeg lige skal have kørt ind, og så skal vi ind og have fat i den der gift-tank, når jeg har sat de her tre sække ind. Jeg havde jo ikke troet, at jeg kunne tage gift-tanken her med ballespydet, men det er faktisk en, det gik fint. Gik faktisk måske endda lidt bedre, når jeg gør det med en pallegang. Sådan. Det var sådan set det. Jeg tror egentlig også, vi har nået det, vi skulle nå i dag. Jeg kan ikke lige se, hvad vi ellers lige skulle nå. Men nu drøn jeg ned og sætter den her. Så drøn jeg selvfølgelig ind. Og så ja, vi er færdige for i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.